Velkommen tilbage til min kanal. I dag så vi endnu en gang Islands. Og jeg har lige lavet en video, som der ikke kommer ud, fordi jeg havde glemt at åbne mit optageprogram. Så ja, jeg brugte lige noget tid på ingenting. Det er jo bare fedt eller noget. Så ja, men nu så spiller vi Islands. Og siden sidst så har jeg lavet den her om. Så har jeg lavet den her. Så har jeg lavet den her farm om herover. Og så har jeg også lavet noget herhen. Og hvis jeg lige løber, ja, det er ikke så langt, den er der. Så kommer jeg herhen. Og så er der sådan nogle løg og nogle totem, så holder jeg bare inde. Og det må man ikke mere. Så klikker jeg bare F rigtig meget. Og så kan jeg... Og så tester jeg lige, om jeg har fået alle med. Det ved jeg ikke, om jeg har, og jeg bare klikker ud. Jeg taler faktisk også med en, men han spiller ikke med mig. Det må du da godt. Og jeg glemte at gøre en VIP-server, så det gør jeg lige. Sådan der. Så er jeg en VIP-server. Det kan jeg se, fordi jeg kan åbne og lukke den der deroppe. Og jeg har også fået lidt flere seeds her. Okay, godt. Ja, det kan jeg se der. Og jeg tænker, at vi hjælper ham i det her episode. Den kommer heller ikke til at blive så lang. Og det er en ko, der er kommet op. Jeg har ikke noget hvide til at lokke den. Jeg tager lige noget. Hvis jeg må. Gå lige ud af den der lås, og så klik build mode on. Ude i venstre side. Så går jeg lige over og lokker din kone ud. Jeg har gjort rigtig meget her, vil jeg selv sige. Det er også mig, der har lavet den her skøjtebane. Det er mig, der har is. Der. Det er jo den måde, jeg har fået is på. Og jeg tænker, at jeg begynder at udvide. Fordi, ja. Det kan vi jo lige så godt. Okay. Der er jern i din ovne. Din mikrofon er ikke særlig høj lige nu. Ja. Det er det. Jeg prøver lige at gøre det her. Der. Og jeg har også hjulpet ham med at lave den her, så han kan få en masse farming XP. Så har jeg også den der og den her. Ja. Og åbenbart har han fået rigtig mange sorte, og rigtig mange af det her mode ting. 3, og så 6 af de sorte. Jeg går lige ned og bygger dit hus større. Der er også jern i den her. Ja. Jeg har lige opgraderet din workbench.
Og det har jeg lige gjort igen. Så nu har du den allerbedste workbench. Jeg vidste ikke lige, at jeg kunne lave sådan en, men det kunne jeg. Jeg tænker ikke, den behøver at blive større end det her. Så skal jeg bare sådan en der, og sådan en der, sådan en der. Ja. Den der. Og den der. Der skal jeg op have nummer 3. Så kan man sælge ting. Så kan man sælge ting fra Adventure. Ja, okay. Er du ikke? Okay. Jeg har brug for noget mere træ. Ups. Nå. Jeg tænkte lige over, jeg skulle høre noget. Boing. Sådan der. Og sådan der. Jeg går lige ned og laver noget mere hernede. Level 60. Nå. Hvor lang tid den har været her? 8 minutter. Okay. Dit honning var færdig. Ja. Jeg skal lige fælde. Okay. Hos den der, som der hedder Cell Crops. Ja, det er ikke så mange penge. Hvad vil du godt have? Har du klaret din mission med at fælde 3 træer? Okay. Sådan der, så har du en masse ting nede i din base. Ja. Til at lave sådan træ med bark om til træ uden bark.
så kan man lave nogle ekstra ting. Når det jeg lige gør, det er at gå og skaffer, sådan så, eller skaffer 10 empty glass, eller sådan, ja, det der wizard glass, som der er tomme. Og så, jeg kan lave den der brewing station ting. Ja, det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage. Sådan, så har jeg gjort det. Og nu kom den der irriterende ting op. Den fikser jeg lige. Sådan, så har jeg fikset det der. Og så går jeg lige... Sådan der. Nu tror jeg, du har alle de ting, man kan have. Ja, sådan alle de crafting ting, man kan have. Ja. Okay. Ja. Okay, 11 minutter. Det her, det blev lidt kort, fordi jeg skal noget nemlig. Så det bliver nok det for det her afsnit. Så jeg håber, at vi ses næste gang. Og næste gang, så... ja, så et eller andet. Ja, så laver vi et eller andet. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!